Så er det endnu en gang blevet tid til, at drengene og jeg, vi skal ud på den øde ø overnat. Men den her gang, så skal vi være der en hel weekend. Så er vi kommet til Fredericia. De andre, de er stadig i Odense, men lige nu, der er planen egentlig bare, at mig og Jonas, vi sejler over til øen, og så venter vi på, at de andre ringer, og så kommer vi over og henter dem. Som I måske kan fornemme på især vores frisyrer og ikke så meget vores tøj, for det kan I ikke se, men så har det været en lidt bumpy ride herop. Der var ret mange bølger, og vi er blevet rigtig våde. Uheldigvis for mig, så skal jeg lige overhente de tre andre plus oppakning. Så show must go on. Så er jeg blevet sat af på øen, og jeg må sige, det er lige så pragtfuldt, som det plejede at være. Fantastisk sted. Yes. Nå. Det var en våd tur. Der var 5 minutter høje bølger. Men det hele gav sig selv i sidste ende, når vi kom derud sikkert. Behold sådan der. Altså, Ågaard han er lidt medtaget, men det er sgu nok, fordi jeg snakker så meget med hans mor. Uagtet situationen, så kommer jeg til at skulle gøre klar nu her, til at vi kan lave noget bål. Kommer til at gøre klar til, at vi har en ren slate at lægge tælle på. Og så sidst, men ikke mindst, så skal jeg ud og finde noget drivetømmer. Så see you in a moment. Så er der sgu gået lidt tid. Nu har jeg lige fået lagt noget op noget til noget bål og sådan noget. Og ja, jeg må sige, jeg synes da selv, det er gået ret godt. Uden at bruge hverken tændvæske, briketter eller andet, men simpelthen bare to pinde, du gnider mod hinanden. Så er vi sgu ved at være klar herude på den øde ø. Anders han er jo i fuld gang med at sidde dernede og lave ikke en fucking pis. Som så vanligt. Bålet det spiller, sådan der. Altså, jeg skal lige putte noget brænde på, men ja, ellers så er verden sgu meget god. Så kommer drengene fandme. Flotte fyre. Hold nu kæft, det var nok en af de værste ture vi har haft i Boden Anders. Der var kæmpe bølger, det er også derfor jeg ikke har kunne vlogge, fordi det var på ingen måde sikkert at kaste ud i. Og da vi så var på vej tilbage her på sidste tur, Jonas, din klapper. Nå, så begyndte motoren at dø ud, og det er fordi, den har sejlet lidt for, tror jeg, gennem bølgerne i lidt for mange timer nu. Men nu er vi på øen, nu skal vi lige bare sætte en camp op. Okay. Det går meget godt lige fra den der vinkel, men så kommer man herover, og så ser man, at det måske har løftet sig lidt for jorden. Så, ja. Pis. Hvad med Team Strøm? Det står der. Det står der. Og Nico han er ved at finde ud af, hvordan det fungerer teltet, tror jeg. Ja, modtaget. Skide godt, Polly. Hvad, Jones, hvad fanden har du gang i? Jamen det er fordi, der er jo ikke noget fitness herude på en ø her, så... Men det er min, du er godt klar, det er min madras, du er i gang med pumpier. Kan du også lige gå i gang med min efter? Det vil være dejligt. Der er ikke noget fitness herude, jo. Du har brug for noget træning, ikke? Stor overarm, jo. Undskyld, hvad sagde du? Hvad sagde du? Undskyld, hvad siger du? Du finder mig bare derovre. Hvad står der på menuen, Jones? Fucking verdens bedste kartoffelsalat. Man må gerne komme, når man spiser den her. Og det er helt okay. Jo tak, jo tak, jo tak. Hvor mange kilo havde I lavet? Cirka 4-5 stykker. Ja, det er omkring. Der er der 4 kilo kartofler altså nu der. Ja. Er det en god kartoffelsalat? Jeg ved ikke, du sagde det var den bedste du nogensinde har smagt. Jamen jeg har faktisk aldrig smagt kartoffelsalat før så. Hvis du havde flippet den der, går jeg op, brækkede mig. Musikken passer helt vildt godt til det. Det er fordi jeg sidder lige og overvejer, hvad for nogle bøde vi skal købe for at komme helt hjem igen, så. Nå. Ja. Har vi råd til den? Ja, ja. To. Der var jo som sagt lidt motorproblemer med Anna på vej herover. Og det skulle være rigtig, rigtig lortevejr på søndag. Så chef, jeg kommer ikke på arbejde i dag. Så har vi lige fået noget aftensmad. Det var super lækkert, men til gengæld så begynder vejret ude i horisonten at se lidt skidt ud. Så vi kan godt lidt, vi frygter lidt, at vi får en skylder, men ja, så er det vel ikke andet bare end at krydse fingre for vores telt og vand til det. Jonas, hvad laver du? Du har bare spist en pølse. Nå. No.
Må jeg smage? Hvad? Der kommer ikke til at være så meget vlog, tror jeg, resten af aftenen, fordi at lige nu, der skal vi egentlig bare slappe af, så tror jeg, vi går tidligt i seng. Ej. Men det bliver nok ikke så YouTube-endeligt. Så jeg tror bare, vi ses i morgen. Godmorgen alle sammen. Jeg vil lige sige, for en gang skyld, så har jeg faktisk sovet okay i et telt. Det var nok fornuftigt at køre tremandstelt. Der er lidt mere plads. Det er Nico egentlig, I kan høre. Er du stoppet, Nico? Ja, det kunne jeg ikke forstå noget af. Men ja, nu tror jeg egentlig bare, at vi skal i tøjet og så ud ad gang med dagen. Det ved jeg ikke, om vi kan høre, men Nicolaj han slog en kæmpe brud. Det lyder ikke så godt. Har I sovet godt? Nej. Too soon! Too soon! Hvornår bliver det sent? Too soon! Too soon! Too soon! Åh, oh, no! Godmorgen! Hvad er så, Nico? Ej, så er det væk. Vi ses. Ja, vi kan. Nu er så i gang med hans morgenrutine. Kan du løfte vodkaen en gang imellem, jo? Hvordan er vejrsituationen, Anders? Det ser skræmmende ud, det gør. Hvad der sker? Det er mærkeligt. Det er en oversvømmelse at komme ind mod os. Ved du, hvad det lugter af? Jeg kan faktisk godt mærke det nu. Jeg skulle bruge det. Ej, Kenneth, hold nu op med det der. Det er så ulækkert. Vi kan se, det regner derovre. Så vi frygter lidt, at det... Vi står sådan bare... Kan I også mærke det? Undskyld, jeg spørger. Der var en lille smule. Ja. Det går forbi os, det går forbi os. Ja. Nico! Nicolade? Jo. Skal vi tage på øtur? Lad os gøre det. Nå, vi har faktisk ikke engang været rundt på øen og kigge den her gang og se. Vi ved ikke engang, om der er andre mennesker ude, så... Det er der ikke. Luk røven, Kenneth. Så nu tager vi sgu lige en rundtur. På øen! Hvorfor skal vi løbe? Skal vi tage en løbetur, eller hvad? Nej, en gåtur. Er det rigtigt, Anders? Jo, jeg er helt enig. Velkommen til Tubex Fitness. Herude går på øen, der har vi ikke ret meget. Selvfølgelig masser af græs. Men du ved, det går sgu ikke rigtigt. Nu skal du ikke have nogen gode idéer, Anders. Jamen, sidste gang, der kravlede jeg op, så nu prøver at kravle ned. Så nu kravler du ned? Gør det. Jamen, vi skal gerne vente på dig. Skal vi lige have noget content? Ja. Yeah. Med brækket arme og brækket ben. Blandt det. Jeg skal sige, vi sejler jo ikke nogen steder. Det er... Jamen, det er dejligt ud. Hopper du, eller skal jeg? Jamen, er det ikke en maveplasker? Jo. Det kan vi godt. Ja. Hvad er det? Det er 5 meter eller sådan noget? Til jer, der ikke har set sidste video, så den ø, vi er ude på nu, den er 100 meter bred, og så er den 200 meter lang, så det er sådan en relativt lille ø. Der er ikke noget el herude, der er ikke noget vand. Der er ikke så meget som en hytte eller et toilet. Så det er sådan... Jeg ved ikke... Primitiv living, eller andet. Ja. Yeah. Okay, jeg tror lige, vi der går survival mode i den. Vi skal bøffe senere. Og der ligger sgu lige... Ej, det vil faktisk være effektivt, fordi der ligger sgu lige en cykelkur der. Ja, det kunne du godt. Hvad der foregår? Det er fordi, det er form. Her ser vi Anders, der prøver at få sig nogle nye venner. Ej, se det. Ej, nå. Ja, hvor er du fin. Du er så fin. Hvad? Skal der ske? Grædepande, alt muligt lækkert, mand. Og drivetømmer lige der jo. Der er en gryde. Pande, skal vi tage den med? Nemt. Vi kan lave spejlæg, hvis vi kan finde flere æg ud. Jamen øjeblik. Lige øjeblik. Det er nok et par dage siden, den sidste har været til syn, men hvorfor den? Jeg tror ikke, den har kørt siden 1800 og... 49 er cirka lidt omkring. Der er stadig stempler og alt muligt. Stemplerne ser fine ud. Ja. Lidt rustet. Der er lidt BT40, ikke kan klare jer. Og luftig, er der stadig en masse luft i dækkene. Jamen, så ved vi jo da, hvordan vi kommer rundt på øen. Den skal lige have en klart maling. Ja, og når BT40 jo. Ja, og din mor. Nå. Er det ikke noget med, at du har været Danmarksmester i gyngning? Har jeg det?
Skal vi ikke lige se, hvordan det fungerer? En femmer på, at manden falder ned. Ej, hvor kunne det være fedt, hvis noget knak der. Jeg når det! Ikke. Jeg når det! Tæt på, tæt. Så vi sagde, med ved at være rundt 5.000 laks, så tager vi en tur til. Baglands. Den pæle der kan jeg godt få op. Det kan du ikke. Det tror jeg, du har ret. Hvad kan du, Jonas? Og nummer 1. Ah, Jens! For helvede! Jeg må nok hellere ringe til din mor, så hun kan trøste mig. Der er det sket det uheldige, at vores mad er simpelthen gået i forrådelse. Og vi har ikke mere mad, fordi vi spiste det hele i går. Men så vi er gået lidt i survival mode. Kenneth han er i gang med at tage våddragten på. Vi har fået snittet et spyd. Og så håber vi kan få fanget nogle fisk. Hvis jeg lige kan finde mit, hvad hedder det, min dykkerbriller. Skulle ikke under nogen, du havde glemt dem, ja. Nikolaj, han er langt om længe stået op. Han står lige og kigger ud over vandet, tror jeg. Så skal ikke, der var med, fyr. Men så er vi fucked. Så bliver det bare vundet. Har du glemt det? Kan du kigge under vandet? Det gør jo hammer ondt. Ja, det kan man godt, det går bare ondt. Har du så godt, Nico? Nej. Jo, jeg er faktisk også vant. For en fucking gang. Du er bare vant til at sige, nej. Hey, Nico. Du er klar til toiletter. Nu tager jeg toiletter. Ja. Vi har været på Øhop, og vi har fundet et bord. Det var i fin stand i... Det var der sker, når vi er etro. 50'erne, tror jeg. Ja. Det er det, Anders. Okay. Anders, han har fødselsdag i dag. Det er derfor, der er flag over det hele. Og han har fået tillykke med de 21, fyr. Nu skal han har fået en trøje i gave os alle sammen. Det var lige, hvad der var budget til. Tillykke med det. 25 kroner, Anders. Det er, hvad du betyder for mig. Tak for det. Det er fucking cool. George Clooney. Hvordan tror du udsigten er for, at vi får fisk til aftensmad? Lort. Ja. Fuck, hvor er det varmt. Kenneth! Hvordan går det med fisken derude? Det går ret godt. Super! Jeg begynder så spot at tro, at vi skal faste. Endnu en dag. Men det er vi så vant til jo. Sådan er det. Der er ikke noget at gøre. Johan er en as. Var det noget med, at man kunne lave suppe ud af det træ derovre? Vi kan lave suppe ud af det der birketræ. Okay, gider du lave birketræsuppe? Er vi enige om bølgerne at være den her gang, de var sidst? Ja. Tak. Ikke lige nu. Status på fiskeriet. Man skulle næsten ikke tro, det var muligt. Vi fangede ikke nogen fisk, men der var nogen, der havde tabt noget tabletfyld. Det her, det er faktisk bare ågårds... Så... Ja. Så nu lader vi sgu tabletter. Åh, ja, jamen, status, som I måske kan høre, det er, at det regner. Så, ja, vi er lige hoppet i en ufrivillig middagslur. Hvilket egentlig også meget rart. Okay, vi er for alvor gået i survival mode. Mit hår, det blev lidt flat, og det er det fordi, at jeg prøvede at sejle over til Skærbæk efter noget mad. Det var umuligt. Så, ja. Mig og Jonas, vi er sgu gået på muslingejagt, fordi så kan vi da købe nogle muslinger eller et eller andet. Hvordan går det? Hvor mange har vi? Jeg har to. Fedt. Er du muslingeeksperten, Anders? Det er jeg lige i dag, ja. Jeg vil ikke kalde mig ekspert, men jeg ved, det er basale. Den vil jeg heller ikke godkende. Vi har fået et par stykker. Men vi er fem gutter, så der skal lidt til endnu. Vi bliver sultne. Ja, det gør vi. Jamen, så er aftensmaden egentlig i hus, eller? Det vil sige, det håber vi. Blåmuslingssuppe, jo. Så det er godt, vi har en kok med. Suppe? Du koger den bare og spiser den. Du laver fandme ikke suppe ud af dem, Jonas. Og som altid, så står tos 1 og tos 2 bare og glår på, mens vi andre lige må ræde tonnerne ud. Så det er sådan altid jo. Ja, det er hårdt at være i vildmarken. Den her gang, der er rent faktisk en chance for, at vi dør. Man lige bruge ordene lidt, ikke? Okay. Jones, hvad har du erfaringer med? Med at tilberede blåmuslinger? Jamen, dengang jeg var kok på Marienlyst, ej, det er pis. Jeg er ikke en skid stand på det her. Det ser bare sjovt ud. Og ved du hvad? Do it for the vine. Det er sgu da også fast, når de åbner. Det lugter fiskesnør, den her. Det lugter hammer meget fiskesnør, det her. Hvordan går Tour de Ø, Nico? Og fint. Vi har stadig masser af juice. Så... Og saftevand. Og det spiller. Du lige overveje, hva'?
Hvad tænker du om turen, Kenneth? Jo, fire personer kunne man godt klare at være sammen med igen. Der er ikke derimod. Der er ikke vodka. Tusind like, hvis I tror, at Kenneth er til mænd. Og hvad tænker du, Anders, om at fejre din fødselsdag herude i skide godt selskab lige på nat din bror, selvfølgelig? Jeg tænker, jeg kommer til at fejre mit fødselsdag ude på et hospital efter madforgiftning af de blåmuslinger der. Jeg tror ikke, det bliver en god idé, det her. De begynder at skulle åbne sig ned i kryen. Jeg siger, at når man konkurrerer på den rigtige måde, fyre, så kommer man langt med livet. Og den grund skal du smage først. Jeg tror ikke, vi skal spise dem der. Jeg tror sgu, den er ved at være der, den er virkelig, fyr. Den er virkelig. Skal vi ikke så? Det har ikke lyst til. Det lugter af noget i Esbjerg. Det lugter af din mor. Hvad tror du, de havde hvis det var vandet var kul? Det ser interessant ud. Den er den faktisk rigtig. Tis? Ja, tismuslinger. Den gør også godkendt. Den er faktisk også rigtig god. Hvad tænker du om konkurrenten, Anders? Det er en af de bedste. Den her. Jamen, det ser faktisk okay ganske udmærket ud. Den er selv lidt slap ud. Ligesom din mor. Den er ikke god. Nej, undskyld. Dem der, det er de gode, eller hvad? Ja. Skal I se dem? Skal de op og se vores Michelin, mand? Jamen. Ej, den er så god, den røde der, Jonas. Der er sådan lidt barbecue marinade over den. Ser det rent ud? Det ser fuldstændig rigtigt ud. Det ser olieret ud. Er det mildt røde? Ja, gør det ikke det? Det lugter af lort. Nå, men hvad for en bliver det, Jonas? Nej! Den første sko brænder du af, den næste kaster du i vandet. Fucking moe. Og nu går han der, hvor vi andre har tisset hele dagen. Jeg skal lige have på bånd, at... Altså, Anders har jo godkendt den, kan man sige. Vil du rent faktisk gøre det her, bro? Nej. Grundet havnen den ligger i, så det er meget forurenet vand. Det dufter seriøst også virkelig af fisk. Oi. Hey, Joko, prøv at komme lidt tættere på. Nej, fordi jeg ved godt, hvad du har tænkt her. Du får simpelthen ikke lov. Okay, grundet vejret, og ikke på ingen måde, fordi vi er kølingbørn, så pakker vi lejren sammen nu, og sejler hjem i aften. I stedet for i morgen, fordi at i morgen, der kommer der til at være højere bølger, end der er om en lille times tid. Hvor der skulle være rimelig lavt bølgemæssigt. Ja, det er måske skidt. Hvis I kunne lide videoen, smid et like. Hvis I gerne vil se mere til den her slags videoer, så abonner på min kanal. Og så håber vi bare, at vi ses i næste video.